Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har vi så Andrea med, og vi skal simpelthen prøve at forsøge at lave verdens største vingummibamse. Julemand. Santa Claus. Så vi har selvfølgelig den her julemands, og så har vi så nogle vingummier. Ja, vingummier. skal du huske dem her? Nogle Andrea, der giver os. Andrea har sponsoreret de her vingummier. Hej, Bo. Vi ses over i køkkenet. Og vi får op med alle vingummibamserne. Og de går ikke efter på den, så det er det højeste, vi kan. Ej, ja. Det er godt. Det går op med vingummibamsen. Det koster bare som 7 himler. Rigtig godt. Jeg skal bare vingummi. Altså, det er ikke en højeste vingummibamse, men det vil gerne blive pludselig stå og holde alle sammen. Jeg gad bare gerne have dem sådan taget lidt ud. Se der, mand. Og så skal Andreas sige, de kan fandme ligge i toppen, de skal. Wow. Det har det blevet meget bedre. Det er, vi kan slet ikke se, hvad det er for nogle. Det er også meget. Det er dem, der smager bedst. Så er det bare ind i ovnen med den her, indtil de smeltede. Det er Nå, jeg vidste ikke, der var andre. Så siger vi 200 grader, indtil det smeltede. Og så er det bare at vente. Det ser fandme godt ud. Nu skal den stå i fryseren, indtil den bare lige sådan bliver lidt hård på overfladen. Og så kommer den bare lige sådan lidt. Wiggle lidt med det, så man kan se sådan. Det er lidt, det er noget fast. Så går vi her i fryseren, mens vi følger. Præcis. Ja. Så går vi fandme ind i fryseren, der stod. Det var vores nytårsis, det der. Ja. Lækkert. Stærkt. Så står det bare der. Vi skal den have. Nej, det er fint nok, det er fint nok. Kan den lukkes? Ja. Nu bliver dækket op. Vi venter gæster. I kan godt se, vi er kun 3, men der er dækket op til 6 personer. Så det er lidt... jeg tror, I glæder jer sikkert til at vide, hvem der kommer. Så er vi så i gang med at forsøge at Må jeg lige prøve noget først? Ja. Det bliver det svære, det her. Men du holder for mikrofonen. Kan vi ikke bare skære 6 stykker og lægge dem ud? Det kan vi ikke. Den sidder helt fast. Ja. Hvordan får vi Vi den? skærer bare en masse små stykker. Vi ved ikke lige, hvordan vi får den ud, men det havde vi ikke lige gennemtænkt. Så bare lige lade det være. Ja, stil skarpere det der. Ej, jeg gør det bare her. Ja. Du lover lige at tømme opvasken og sætte i bagefter, Ja. så når det er færdigt. Godt. Kan vi lige vide af det her? Fort. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke skære stykker af det. Hvorfor? Men det kan du ikke. Det er min ske. Det kan man godt. Nej, ikke sådan der. Det gør- Gør det ud siden. Det har vi ikke lige tænkt over. Okay, jeg kommer med handen. Nej, det er fint nu. Jo, det er fint nok. Jeg prøver her. Vi kan gøre sådan her. Nej, Frederik, ikke gøre noget nu. Nu prøver jeg at se, om jeg kan få den helt op. Det skal, Frederik, jeg har sagt, jeg skal nok, vi får godt først ud i siderne. Ja, det er også det. Jeg løsner bare. Nu virker det sgu. What? Og det... Ej. Ja! Det skal jeg nok spise. Det er lige, vi kan.
Der er en klump Kan vi lige se, hvordan det ser ud? Der er lidt vingummi til mig. Det skal jeg gøre, det her. Kan du det? Ja. Det kan jeg sagtens. Hej alle sammen, og velkommen til vores kanal. Ved I, hvem de er? Ja, og Filippa og Olivia. Og de har deres helt egen YouTube-kanal, hvor de har fucking mange subscribers og fucking mange. Og vi laver bare sådan noget vingummi ned. Jeg har bare flere. Og vi ser Og det er faktisk taste. fordi vi går i klasse. Se, man kan løfte en tallerken med den. Ja. Og det her, det er taste test. Det er taste test. Og Det er André her, han var i kameraet. Emma, hun er også med. Emma? Det er my hope I will be home. Gå hen og tjek min center. Vi har lavet en lille der er video. et link til Filippa Olivias YouTube-kanal nede i beskrivelsen. Og til Andreas YouTube-kanal. Det er to fucking pros. Ja. Vi har lige lavet en video. Det er taste test på vores DIY vingummi. Noget. Vi ved altså ikke lige. Kan vi ikke Ej, skal man skære i det? What? Parallelpølse. Du har så opgør med... Det kan man. Ja, ikke. Bare brug hænder. Tak fordi I så med. Vi vil sige rigtig mange gange fucking Svært at spise. Vi laver det fucking cringe stat på 3. Nej, jeg har faktisk også En. det. 2. Du gør det. Dab! Look at my dad, bro. Okay, tak fordi I så med. Okay. Vi vil bare sige rigtig mange gange tak fordi I så med. Og så ses vi i næste video. Hej! Jeg slukker den. Anna vil gerne have noget mindre. Vil I have mere?